Det er jeg forfærdelig ked af. Hvad foregår her? Er det dem over til Sandværsby? Nej, herr major. Er det ikke dem? Jo, det vil sige nej. Jeg er, om jeg så må sige, blevet et nyt menneske. Aha, senior, sagde Sandværsby. Tillykke, det går jo fremad. Og den, hvor herre giver embedet, giver han jo også... pyt. De her har truffet... Om igen. Premierløjtnant Clausen og senior, sagde Sandværsby. Goddag. Goddag. Glæder mig. Værsgo. Ja, de kommer med 18 splinter nye konstabler, der skal gøre tjenester her ved Telegrafregimentet. Nu er det vel ikke piger... Jeg mener kvindelige alle sammen. Har majoren noget imod kvindeligt personel? Her ved regimentet bliver selv kvinder behandlet ens. 12 kvindelige og 6 almindelige, har major. Godt. Med ved se soldater. Og disciplin, premierløjtnant Clausen. Det her er et regiment, ikke en strikkeklub. Forstået, her major. Og så her. Så udpræget her, har major.